Maja-syre, hvor mange? Ja. 30 datoer, der står ikke nogen andre datoer på den. Og det er 0,5 står der. 0,5, ja. Hvor meget skal der i der? 200. Det er nemt, ikke? Og så kan jeg altså godt klare det. Nu tager vi og laver opgave C, og vi starter med at komme den ned i Meyers sure... Ja, nu kan jeg ikke lige se, hvad der står. Og der skal det stå nede i 5 minutter. Så. 4. C. Nej, C har vi lige lavet. C så er virkelig blød, ikke? 4. D. Så sætter den her herovre, så den også er væk af vejen. 4. D. D. Nu har vi taget den fra Meyers væske og sat den over i rendende vand. Så siger du A og B og... A bliver sat ind, og D og E bliver sat i varmeskab. Så skal det stå i 5 minutter. 5 minutter, I skal bare sætte 5 minutter i det der elstige. Og så sætter jeg de væsker, vi lige har skyllet i 10 minutter. Altså C her. Opgave C ned i eusinen. I 5 minutter i vand, og der skal det have 5 korte dyb af 5 sekunder hver. Og i rendende vand, ja. Og nu skal vi så i 96 i 3 dyb. Jeg har svinet på Thomas' bord, det er han ikke glad for. I 3 dyb. Ja, yes. Og så skal den i den næste i 3 dyb. 2. 3. Og så skal den i den næste i 3 dyb. Kan ikke nok jeg til at tage låget af egen? Jo. 2. 5. 3. 6. 7. 8. 9. 10. Og 1 minut i den sidste. Der stiller vi bare ned. Bungo bungo. Og så skal vi gøre klar med limen. Så skal vi have lidt. Vi står på bare varmeovnen. Pæt. Ja. Skal vi komme ud? Jo. 45 sekunder. Nu hælder jeg lim op. Er du klar, Andreas? Det hedder ikke. Så, er du klar? Ja, ja. Godt. Værsgo. Ja, det er altid. Hvor ved han noget fra? Jeg kommer lige på et dækplads og lægger det på objektpladsen, så det ligner på pladsen. I 5 minutter. Og så skal den stå i det første tissueglas, så vi clear glas i 5 minutter. Sådan. Starter lige med i glas 4. Med 99. 99 etanol, og den skal stå der i 1 minut. Sådan. Ja. Så tager vi den fra tissueglas etanolen over i nummer... Etanolen også. Over i etanolen også. I 1 minut. Også i 1 minut. Den så.
Så tager vi den fra 1 etanolglas og etanol 5 over i etanol nummer 6. Og der skal den også stå i 1 minut. Start. Så tager vi opgave A og sætter i Tisoclear glas nummer 3. Og der skal det også stå i 5 minutter. Og samtidig tager vi Tisoclear, eller sætter opgave D i Tisoclear, der skal det også stå i 5 minutter. Skal vi lige have skiftet den der også? Og det går i og sætter over i etanol 99%. I 1 minut. I 1 minut. Samtidig så tager vi opgave D også og sætter over i Tisoclear. Der skal den stå i 5 minutter. Og så har jeg tid på Tisoclear. Opgave A og rykker fra den ene etanol 99% over til den anden etanol 99%. Der skal den også stå i 1 minut. Opgave A igen og rykker igen fra en etanol 99 over i en etanol 99. Og der skal den også stå i 1 minut. Så han gør den Aeron test på 99% etanol og i 96 etanol i 1 minut. Har du styr på det? Ja, og lige nu der løber der rendende vand i opgave B. Opgave A og rykker fra etanol 96 over til en ny etanol 96. Og der skal den også stå i 1 minut. Det fra Tisoclearen over i Meyers Tematin syre i 5 minutter. Så tager vi et sæt opgave A og sætter fra etanol 96 over i etanol 70. Og det gør os også opgave A fra etanol 70 og sætter den over i vand. Så skal den stå til etanolen Aeron test op fra Meyersyren og sættes i ringende vand i 10 minutter. Jo. I 10 minutter. Og opløsning A tages fra det ringende vand ned i Meyers syrehematin i 5 minutter. Kommer fra rendende vand over i eosin i 5 minutter. Og der skal stå 10 minutter i 5 minutter. Og den skal, så har jeg opgave A, og den skal i dyppes i etanol 96%. I 3 dyb. 1, 2, 3. Og næste skal den så skåle på etanol 96 over til en ny etanol 96. Der skal den også dyppes 3 gange. 9. Så skal den i en ny etanol 99%, og der skal den så stå i 1 minut. Har du været nu? Ja. Det er for eosinen? Ja. Godt. Så den her skal den i etanol? Kender det? Ja. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Man kan jo godt se, hvem der har fået lavet noget med farvningen. Ja. Og 3. Så kører vi videre. 1.